Hvor spyrer man? Så er der whisky. Highland Queen. Vi drak i Skotland, Tove. Det er han svært at tage en alvorlig som menneske. Han er ikke rigtigt. Tove? En gespenstet der. Hvad er det, du kalder din kone? Nå, du har måske en bedre betegnelse. For hende den der gennembollede, halvrådende karklud. Hva? Uha, uha. Forarvelsen vil ingen ende tage. Du ser sgu så artig ud, som du står der. Du minder lidt om en stor, tandløs baby, der bare har ventet på, at jeg skulle gå, så du kunne komme til at tage tøjet med en kone. Men det blev der vel ikke noget af? Nej, det gjorde der ikke. Tove? Nej, der gjorde ikke, Victor. Tove? Han var hurtig. Jeg vidste det, dit svin! Du var knap nok noget ned ad Vestervoldgade, før han trak mig over i sofaen. Din lille bisse. Så kunne du alligevel ikke nære dig, hva'? Tove, hvad er bare klap i! Hvad skete der, Tove?